Velkommen til I Marken med Vækst, uge 19. Den regn, der faldt nu for en uge siden, har været næsten som en vitaminsprøjtning til hvedemarkerne. De gror fremragende, og de kolde nætter gør, at de heldigvis ikke løber løbsk i længden. Den smule gule lysninger, man kan se mange steder nu, er en funktion af vejret, høj solindstråling og kraftig vækst. Det er ikke noget, der har nogen som helst ting med svampe eller noget angreb at gøre, eller mikronæringsstofmangel, eller hvad man ellers kunne finde på at høre. I bunden af markerne spirer der en lille smule ukrudt frem nu. I kraftige marker som den her er det intet problem. Der er masser af konkurrencekraft i sådan en mark, der skal ikke gøres noget. Men det, der skal gøres noget ved, det er selvfølgelig buresnæren. Det kan tages med starane i næste svampesprøjtning. I Vorbyggen talte vi sidste uge om, at vi skulle trække ukrudtsbekæmpelsen en lille smule, sådan så vi kunne få det sidste ukrudt med op, når nu regnen faldt. Og det må man da sige er lykkedes. Det er nærmest væltet op. I en mark som den her, hvor der er tydeligvis er problem med enøjet rapgræs, skal der også tænkes på den. Og saft sus, om ikke det lykkedes mig at finde flyverhaver også i den her mark. Måske kan man se hårene på de nederste sider af bladene. Tag med din konsulent om, hvis du har begge udfordringer, både indøjet rapgræs og flyvehaver. Men se at få det gjort i de nærmeste dage. Det er nu, det sker. Og i hestebønderne har bladrandbillerne det stadig rigtig sjovt. De kolde nætter er ikke noget problem for bladrandbiller. Og sådan en mark her, der kan man også finde lidt overlevende vorbyg. Eller hvad er det? Nej, der er venstreslåede blade. Det er jo flyvehaver. Der står lidt rejgræs. Masser af god grund til at få brugt noget agil eller Focus Ultra meget snart. Venstreslåede blade, og er man i tvivl, så er der hår på den nederste del af kanten af bladene. Denne mark er kraftigt angrebet af trips. Og roerne er egentlig bejset med force, men force beskytter kun de underjordiske dele af planten. Og derfor ser vi altså angreb på kimbladene og på de første løvblad her i marken. Så hold især øje med de forcebejsede roer. Og gå ind på vores nyhedsbrev, der har vi en fin oversigt over skadetærskerne for forskellige skadedyr. Her i den her mark vil det for eksempel være oplagt at køre ud med karale så hurtigt som muligt. Og eventuelt lave en opfølgende behandling 6-8 dage efter.